Ja, og nok en gang så holder vi jo byrådets møde ude af huset i det renoveringsarbejde, vi er i gang i på rådhuset. Det er knap, der er I færdige endnu. Vi håber, når vi kommer til maj måned, at vi så kan flytte hjem i vand, der rammer igen. Men det må tiden så vise. Men ellers så er vi klar til at gå i gang med dagens dagsorden, og punkt 1, det er godkendelse af dagsordenen, efterfølgende er nogen, der er kommentar til den udsendte dagsorden. Og inden vi så lige springer videre til dagsordenen, så har jeg lovet lige at bede om, at når vi kommer frem til den lukkede del af dagsordenen, så må I gerne bruge teknikken og melde ind på, ligesom vi gør her under den åbne del. Det knæb åbenbart det sidste gang, der var jeg så... Der var jo forfald fra min side af, men I må gerne bruge systemet også, når I melder ind, og hvad der er ord og så videre, når I kommer til det lukkede bord. Tak for det, og så springer vi videre til punkt 2, som er anmoden om udtræden af byrådet fra Jens Højland. Byrådsmedlem Jens Højland her fra Venstre har meddelt borgmesteren, at han ønsker at udtræde af byrådet grundet varetagelsen af sin forretningsmæssige forhold. Jens er valgt til følgende stående udvalg i Ringkøbing Kommune for indeværende byrådsperiode. Det er erhvervs-, klima- og arbejdskraftudvalget, det er kultur- og fritidsudvalget, det er bestyrelsen for SA Skakfond, det er håndboldens venner Hvidebæk Spjald Fritidscenter, Stavn Lufthavn, Hvidebæk Ejensmuseum og Hvidebæk Idræts- og Fritidscenter. Byrådet skal nu træffe beslutninger om, hvorvidt betingelserne for Jens Højlands udtræden er til stede, samt at Bent Brodersen her fra Ringkøbing, der står øverst på stedfortræderlisten for Venstres kandidatliste, skal indkaldes til indtræde i byrådet fra og med 1. juli 2024 og for resten af byrådets funktionsperiode. Venstre oplyser, at de under forudsætning af byrådets godkendelse af betingelserne for Jens Højlands udtræden har valgt Bent Brodersen til indtræde i erhvervs-, klima- og arbejdskraftudvalget, mens Gitte Kjeldsen under forudsætning af byrådets indkaldelse af hende som stedfortræder for Marie Kamp, indtræder i kultur- og fritidsudvalget. Herudover indtræder Hans Østergaard i Stavnen Lufthavn, mens Henrik Hammersvang indtræder i SA Skakfond, håndboldens venner Hvidebæk, Hjalp Fritidscenter og Hvidebæk Bankmuseum, samt Hvidebæk Idræts- og Fritidscenter. Og lidt om lovgrundlag og juridisk vurdering. Paragraf 103, der hedder det, at et medlem skal efter anmodning fritages for sit medlemskab, så fremt medlemmet på grund af sin helbredstilstand, varetagelse af andet offentlig værv, forretninger eller lignende har rimelig grund til at ønske sig fritaget for medlemskabet. Og styrelsesloven paragraf 28, der hedder, at udtræde et medlem af valgperiodens løb af et udvalg, en kommission, en bestyrelse eller lignende, hvor i han er indvalgt af en bestemt gruppe inden for kommunalbestyrelsen, besættes den ledige blevende plads af den samme gruppe. Der vil så erfare med de forslag, der kommer her, at den ikke kommer til at holde helt stik her. Men det tænker jeg også, vi kan fravige. Det er sådan mere konstitueringsreglerne, der siger, at normalt så vil de pladser tilfælde samme parti som den der er afgået medlem af. Men borgmesteren indstiller, at byrådet træffer beslutning om, hvorvidt Jens Højland kan udtræde af byrådet den 30. juni 2024, og i bekræftende tilfælde indkalde Bent Brodersen Ringkøbing til at indtræde af byrådet for resten af byrådets funktion fra og med 1. juli 2024. Og jeg skal spørge, om byrådet kan tiltræde de to punkter. Det kan byrådet, så det har vi hermed vedtaget. Så springer vi videre til punkt 3, som er et lignende punkt. Det handler nemlig om byrådsmedlem Marie Kamp, Venstre, der har meddelt undertegnet, at hun er forhindret i at varetage sit kommunale erhverv i en forventet periode fra den 30. juni til den 31. januar 2025, grundet graviditet. Marie er valgt til følgende stående udvalg af Ringkøbing Kommune for indeværende byrådsperiode. Det er erhvervs-, klima- og arbejdskraftudvalget, børn- og miljøudvalget, landdistriktsrådet, bestyrelsen for Ringkøbing Gymnasium og Ringkøbing Skjern Klimarådet. Byrådet skal også her træffe beslutning om, hvorvidt betingelserne for stedfortræderens indtræden er til stede. Og så frem til byrådet godkender, at betingelserne for stedfortræderens indtræden er til stede, vil borgmesteren indkalde Gitte Kjeldsen Ringkøbing, der står næste øverst på stedfortræderlisten for Venstres kandidatliste, som stedfortræder i perioden den 1. juli til forventningen 31. januar 2025. Og Venstre oplyser, at de under forudsætning af byrådets godkendelse af betingelserne for indkaldelse af stedfortræderen har valgt Gitte Kjeldsen til at indtræde i erhvervs-, klima- og arbejdskraftudvalget, mens Bent Brodersen indtræder i børn- og familieudvalget, landdistriktsudvalget samt Ringkøbing Skjern Klimarådet. Og ved fravær i en sammenhængende periode, det gælder det samme her som sidst, på grund af helbredstilstand, graviditet, barsel eller adoption, hvor stedfortræderen af denne grund er indkaldt, har medlemmet ret til i indtil 9 måneder regn på fraværsperiodens begyndelse, jævnfører vederlagsbekendtgørelsens paragraf 31. Og
Indstillingen her, den er, at byrådet tager beslutning om, hvorvidt betingelserne for stedfortræderens indtræden i byrådet er opfyldte, og at vi i bekræftende fald indkaldes Gitte Kjeldsen i fraværsperioden som stedfortræder for Marie Kamp. Og her er der lige en enkelt post, som mangler at blive nævnt. Det handler nemlig om, at Marie Kamp sidder i bestyrelsen på Ringkøbing Gymnasium. Og her vil jeg foreslå, at Niels Christian Larsen overtager den plads frem til 1. januar 2025, før byrådet kan godkende den indstilling. Det har vi gjort. Tak for det. Så springer vi videre til punkt 4, som er lidt længere sag. Det er årsrapporten for 2023. Og i forbindelse med afslutningen af regnskabet 2023 har administrationen udarbejdet årsrapport og fra en konkurrent kommune. Hele årsrapporten den kan findes i sagen for dem, der har lyst til at dykke nærmere ned i den. Men det, der hedder sig her, det er, at skatterne de er blevet 36.779.000 højere end forventet, og generelle tilskud er blevet 66 millioner højere end forventet, så indtægterne i alt er 103 millioner højere end det, vi forventede, der ville have budgettet. Så er driften. Driften er til gengæld blevet 34,8 millioner højere end det, der var forventet, og renteudgifterne er blevet 3,5 millioner højere. Og det gør, at resultatet, samtidig er resultatet af den ordinære driftsvirksomhed, den er forbedret med 64.659.000. Og cirka på anlæg, så har anlægsforbruget været 105.587.000, hvilket er 8,8 millioner mere end det, der var forventet. Og jordforsyningen, den er på 2,8 millioner, og det er 9 millioner mindre end forventet. Så det, alt i alt så giver det et resultat på det skattefinansierede område på 64.941.000. For den brugerfinansierede drift, der har der været et mindre forbrug på 8,6 millioner. Og på brugerfinansieret anlæg har der været en mindre netudgift på 232.000. Det giver i alt et resultat på det brugerfinansierede område på 8,8 millioner, tillagt de 64,9, som vi havde på det skattefinansierede område. Så resultatet i alt det er 73.838.000. Og det er holdt op imod, at vi egentlig, det er afvisen derovre, der er 53 millioner resultat, det er 53.818.000. Og der vil jeg besætte, der forventede vi, at vi skulle have et forbrug på 20.000.000, et underskud på driften på godt 20 millioner. Så derfor altså en samlet afvise på de 73,8 millioner. Og de væsentligste afvigelser i forhold til oprindeligt budget, det er som nævnt indtægter fra skatter, tilskud og udligning på 103 millioner. Højere end oprindeligt budgetteret. Og de største skatteindtægter, de skyldes primært mere indtægten på grundskyld, mens mere indtægt på generelle tilskud primært skyldes midtvejsregulering, som dog er fratrukket i en kollektiv modregning som følge af skattestigninger. Det er sådan, at hvis kommunerne via budgetterne, de vælger at hæve skatterne mere, hvis der er større skattestigninger end deres skattenedsættelser, så den difference, der er, den bliver opkrævet blandt de øvrige kommuner. Og der er vi også blevet straffet der. Jeg tror, det gør 3-4 millioner for vores vedkommende cirka. En lidt pushy ordning, og en ordning, som borgmesterkredsen og kommunerne, de bestemt ikke er sådan særligt duperet af, men ikke desto mindre særligt på den måde. Og derfor bliver der også lagt stor pres på de kommuner, som har ønsket om at lade skatten stige. Det er ikke det er bestemt særligt populære, fordi det er netop der andre, der bliver bange for det. Driftsudgifterne før renter, de er 34,8 millioner højere end oprindeligt budgetteret. Det skyldes blandt andet mere aktivitet på de specialiserede områder. Herudover er der mere udgifter vedrørende fordrevne fra Ukraine, ligesom inflationen har medført mere forbrug på de kommunale institutioner. Modsat så har der været et mindre forbrug på forbrugsafgifter og bygningsvedligehold, og i forhold til det korrigerede budget, så viser regnskabet et mindre forbrug på 135,7 millioner. Og heri der indgår driftsoverførsel fra 22 til 23 på 176 millioner. Næste udgifter til renter er 3,6 millioner højere end budgetteret, hvilket jo skyldes det generelle højere renteniveau, som der blev i 2023. Anlægsudgifter er 8,9 millioner højere, og det brugerfinansierede område, der omfatter administrationsoffer og genbrugspladser, udviser mindre udgifter på 6,9 millioner. Samtidig med godkendelse af årsrapporten for 2023, der skal vi også godkende afsluttet andet projekter over 2 millioner kroner, samt den anvendte regnskabspraksis, som ses i et særskilt bilag. Den anvendte regnskabspraksis er uændret i forhold til tidligere år. Så bare lige en oplysning herom, at regnskab 23 er det første regnskab, som PricewaterhouseCoopers reviderer, efter de tiltrådte rollen i 2023. Og
tager vi lidt om kassebeholdningen, så kan vi sige, at den skattefinansierede kassebeholdning skal ses i sammenhæng med, at der over årsskiftet er foretaget repoforretning svarende til 220 millioner kroner til midlertidig inddækning af kassetræk. Fraregnes repoforretningen af kassebeholdningen på 154,7 millioner kroner, hvilket opfylder byrådets mål om kassebeholdningen ultimo år på minimum 150 millioner. Så lige en lille forklaring på, hvad de her repoforretninger de er, hvad det er for en størrelse. Men det er kortfristet i lån, hvor man stiller obligationer som sikkerhed. Repo-lån anvendes til at skaffe likviditet til f.eks. inddækning af lønudbetalingen. Så det er som sagt en ordning, som gør, at det faktisk er billigere at gøre det, på den måde, frem for at bare sælge sine obligationer, så er det bedre til dem til sikkerhed, for så til gengæld at få nogle meget lave fordelagte renter på de lån, som det kortfristede lån, vi tager af. Indstillingen her, det er, at administrationen indstiller økonomiudvalget anbefaler byrådet at godkende de afsluttede regnskabsprojekter over 2 millioner kroner, jævnfør sig 21 årsrapporten, og godkende årsrapporten for 2023, og den tilhørende regnskabspraksis, samt overgiver disse til revisionen. Og jeg vil gerne lige sætte et par ord mere på det her. Og det er, at i 2023, der lykkedes det på trods af globale udfordringer, det må vi sige, dem har der været i rigtig mål, så lykkedes det at fremrende kongerende kommunens fælles vision. Vi ønsker, at alle skal have frihed til at skabe sig et godt liv, og vi skal skabe fællesskaber for alle, og vi skal tænke bæredygtighed ind i alt, hvad vi gør. Og vores resultater, de tager for sig selv, og dem kommer lige forbi nogle af her. Det første, det handler om arbejdskraft. Det går godt med tiltrækning af udenlandsk arbejdskraft. Og modsat tidligere år, så har vi 2023 opnået stor søgning. Det er de kommunale socio-uddannelser, hvilket jo er meget positivt. Det er et godt udgangspunkt for at sikre kvalificeret arbejdskraft til et område, hvor der på sigt vil mangle hænder. Ligeledes er der i gang til et projekt om flere på flere timer, som bl.a. handler om at få kigget på den del af kulturen, der har gjort deltid til et normalt standard i sundhedsfaget. Det betyder ikke, at alle skal på fuld tid, men dog, at vi indretter på en måde, så muligheden for at komme på fuld tid, den er i hvert fald til stede. Og så også en opfordring om at tage flere timer for dem, der nu kan vil det. I forhold til bæredygtighed, så bød 2023 på hæderen som Danmarks elbilkommune nummer 1, takket være foreningen Elbilby og elselskabet EVI. Og samtidig der blev der opsat 220 nye ladestandere for elbiler på kommunale parkeringspladser i naturens rige, hvilket underbygger vores grønne ambitioner. En anden kilde til stolthed, jeg synes faktisk, der har været rigtig mange gode fortællinger i løbet af 2023. Men en anden kilde, det er blandt andet, at vores skoler og SFO'er har modtaget rosen til kendegivelser fra forældrene. Imponerende 96% af forældrene er ligeledes også tilfredse med vores børn tandpleje for den del. Natur og kultur. Som kommune nummer 1 i friluftsliv, der lever vi op til vores vision om naturens rige. Jeg kan nok en del af disse dage, jeg mener, at vi ikke gør det, men indtil videre, så er 2023, der gjorde vi altså. Der er rigtig mange muligheder for at bruge naturen, og borgerne gør det i stigende grad. I 2023 har vi også på det filmkulturelle område opnået højbespringer. Først med den store publikumssucces Meter i sekundet, og i juni der var Danmarks premiere på kortfilmen De Ukuelige, og denne film den bygger på en begivenhed fra besættelsestiden og er filmet lokalt. Optagelsen af Hvide Sande 2 blev ikke helt afsluttet i 2023. Det er den blevet nu, og det forventes atter at bidrage til at øge kendskabet til vores kommune. Infrastrukturen forbedres i to, da det gør den i form af, at i 2023 der har 153 adresser opnået tilskud til bredbånd, og den vedtagende udbygning af rute 15 til en 2+1-vej opnået også en øget bevilling, så den nu er afsat i alt 1,3 milliarder kroner til projektet, som i øvrigt forventes at stå færdig i 2028. Lige lidt om økonomi, som det her lige også handler om, og det er, at vi kan bare konstatere, at kommunerne kom godt ud af 2023. Der viser som sagt et overskud på de her efterrenter på de her 165 millioner, hvilket er 65 millioner højere end budgettet. Og byrådets mål om skattefinansieret kassebeholdning på minimum 150 millioner ultimo år er også opfyldt med regnskabsafslutning for 2023. I det kassebeholdning ved årets udgang er 195 millioner kroner. Så lige nogle få ord om fremtiden. Ved udgangen af 2023, der ser vi frem med en periode præget af vigtige reformer i Danmark. Vi forventer blandt andet det nye ældrelov, konsekvenser af Sundhedsstrukturkommissionen, ligesom der også er nedsat en trivselskommission og igangsat implementering af 10-årsplanen for psykiatri og mental sundhed.
Og på samme tid, så tales der om frisættelse og forenkling, og der stilles store krav til de administrative besparelser i kommunerne. Det er det samtidig med, at indtægtsgrundlaget synes mere usikkert, end det har været i længe. Og disse store ændringer sker i en kontekst, hvor krig og klimakrise i verden fylder mere og mere. Det var lige min kommentar til regnskabet her. Hvis så skal jeg spørge, om der er nogen, der ønsker ordet. Og det er der. Først så er det Christian Andersen. Værsgo, Christian. Tak for det, Hans. Og tak for redegørelsen. Jeg deler borgmesterens synspunkt om, at der er faktisk opnået ret mange fine resultater i 2023, og jeg synes faktisk, at lige præcis det bilag her, det fortjener egentlig at blive mere kendt end bare lige rundt om bordet her. Så jeg håber egentlig, at der er rigtig mange lyttere, der vil prøve at studere det lidt. Det er jo en rigtig god beskrivelse af, hvad der egentlig er sket, og hvad vi har af tanker og visioner for fremtiden. Og det vil jeg ikke stå og gentage, det har du egentlig gjort så fint, Hans. Så har jeg bare lyst til at sige en enkelt ting, og det er jo, at aldrig er vi lige færdige med at aflægge regnskab, inden vi begynder at tage hul på at lave budget igen. Og der har økonomiudvalget jo vedtaget en budgetprocedure for de kommende 4 år. Og det er jo med afsæt blandt andet i, at vi har usikkerhederne til trods et forholdsvis godt fundament at stå på. Og det betyder jo, at den der nulfremskrivning, som vi egentlig har praktiseret i en del år, den frafalder vi nu. Det betyder også, at vi ikke skal ud i at lave et rådrumskatalog en gang til, som vi gjorde sidste år. Og det synes jeg bare er positivt, at vi kan stå på et ret godt fundament, og så stadigvæk selvfølgelig have fuldstændig fokus på bolden og på økonomien, som vi egentlig har haft indtil det her også. Det skulle bare lige være mit bemærkning. Tak. Tak til Christian, og værsgo til Jens Erik Damgaard. Ja, tak. For ikke det skulle blive for rosenrødt, så har jeg lidt malurt. Men det er meget lille ting. Jeg var til årsmøde ved de samlede handicapforeningens her i Højmark i sidste uge. Og der slussede de over. Nu roste du alle de her elstandere, vi prøver op. Men vi glemmer bare lige at gøre dem handicapvenlige. Og jeg lovede på det årsmøde at tage det med, og jeg tænker, det er en velvalgt anledning til at sige, husk nu fremover, når vi sætter elstandere op, så skal det være handicapvenlige i de rigtige højder. Nu har jeg givet det videre fra årsmødet, og jeg tænker, det er en detalje, som kan være rigtig vigtig, men meget lille omkostning på. Tak. Jamen, tak for det, Jens Erik. Her forleden, der var jeg ude på en lidt længere kørt ud langt og halv over i Fredericia en tur og hjem igen. Og da jeg så kom hjem, så glemte jeg at få stikket i bilen, og jeg skulle til Hvide Sande næste morgen. Og da jeg landede i Hvide Sande, der var der sådan over 10 km tilbage på bilen, så der var jeg glad for, at der var nogle ladere derude. Der mener jeg faktisk derude, at jeg erfarer, at evigladere, de store af dem, at der kan faktisk hæve skærmen op ned. Så jeg tror, der er et eller andet måske i dem, men det er så de store af dem. Men med vis forhold, men jeg er ret sikker på skærmen, der fremgår, at der kan man køre op og ned med det, så måske er der indtænkt noget der. Men tak for bemærkningen, med det så går jeg ud fra, at vi kan godkende den indstilling, som der blev læst op lige for øvrigt tiden. Det er hermed gjort. Og så springer vi videre til punkt 6, som er anlægsoverførsler til 2000. Nej, der kommer lige en tand for langt, fordi de her driftsoverførslerne først nemlig. De kom der. Det er driftsoverførsel i 2024. Og der er udarbejdet en oversigt vedrørende driftsoverførsler til det kommende år, eller indeværende år. Og nettooverførsler fra 23 til 24 udgør 159,3 millioner kroner. Hvilket er faldet på 16,8 millioner kroner i forhold til seneste overførsel på 176 millioner. Faldet i overførselen kan henføres primært til et fald i overførselen på enhederne om Social- og Sundhedsudvalget samt Børne- og Familieudvalget. Faldet udgør i alt ca. 33,2 millioner kroner, og modsat har der været en stigning på enhederne under økonomiudvalget og specielt på ejendomscentret med ca. 10 millioner. Og derudover har der været en stigning på det øvrige område på ca. 4,9 millioner kroner, hvor den største del kan henføres til opsparing under beskæftigelsesudvalget. Ser man på overførsel over tid, så er de samlede overførsel stadig over det niveau, det var før corona. For enhederne er man nede på niveauet før corona. Driftsoverførsel blev behandlet i respektive fagudvalg i løbet af marts 2024 og fordeler sig således, at Social- og Sundhedsudvalget, som er opdelt i to, nemlig Sundhed og Omsorg, som
For sidste år, da vi havde samme sag på dagsorden, der blev der overført 5,6 millioner. Det er nu faldet til et minus på 6,3 millioner, som lige på andet på ca. 12 millioner på sundhed og omsorgsområde. Handicapsykiatri, der er der et fald på ca. 8 millioner i det, der ved sidste gang, der var blevet overført 8,5 millioner, nu er det 142.000. Så der er stadigvæk lige lidt i kassen. Tager på skiftesområdet, så er det så den der sten med ca. 5 millioner fra knap 8 til lige godt 12 millioner. Teknik- og miljøudvalget, den er stort set der god, den er dog steget med 2 millioner fra 25 millioner til 27 millioner. Tager vi børn- og familieudvalget og starter med børn- og familieområdet, så er den der faldet med cirka 1 million fra 3 millioner til 2,5 millioner. Og dagtilbud er, og har også været lidt faldende med 2 millioner fra 7,9 til 5,8. Undervisning er overførselen faldet med 5 millioner fra 24 millioner til 19 millioner. Og kultur- og fritidsudvalget, der er den faldet fra 21 millioner til 17,8 millioner. Og erhvervsklima- og arbejdskraftudvalget, der er den faldet med 4 millioner fra 13,5 til 9 millioner. Og så er der vækstpuljen, det er status quo. Men samlet set over driftsoverførslerne, er samlet oversigt over driftsoverførsel fordelt på udvalgsniveau, er vedhæftet dagsorden, hvor man kan se på hver enkelt institution, hvordan det her det bliver, og hver enkelt område i øvrigt. Og så under økonomi, så er der lige en lille tekst der, som er vigtigt lige at bemærke sig, det er, at det skal bemærkes, at overførselsbeløb er en del af kassebeholdningen. Samlet set så udgør drifts- og anlægsoverførsel en væsentlig del af kassebeholdningen. Jeg tror, vi kan sige, at den indeholdt, den udgør hele i hvert fald den frie kassebeholdning. Og ved et ekstraordinært stort forbrug af overførsel i et enkelt år, så kan det på sigt blive en udfordring for likviditetens udvikling. Og derudover kan det i stort forbrug af overførte midler bevirke, at kommunen overskrider servicerammen. Hvis alle kommuner under et overskrider servicerammen, så vil det medføre sanktioner. Serviceudgifterne i Ringkøbing Kommunes regnskab i 2023 ligger ca. 26 millioner kroner over sigtepunktet for serviceudgifter. Og på landsplan derfor vil forventes servicerammen ikke at blive overskrevet, så dermed er der ingen forventning om, der kommer straf på det her. Enhederne under Social- og Sundhedsudvalget med overført underskud på 2% eller derover, eller mere end 300.000 mere forbrug, udarbejder en årsagsforklaring til fagchefen, ligesom der udarbejdes en handelplan for nedbringelse af overført underskud. Og på børn- og familieudvalget, der udarbejder enheder med et underskud på 100.000 eller derover en årsagsforklaring samt en handelplan på samme måde, som var gældende for Socialudvalget. Og på Social- og Sundhedsudvalget, der undlades overførsel af mere forbrug på institutioner under handicap og psykiatri, i det mere forbrug i stedet finansieres af opsparede midler fra tidligere år på centrale konti. Herved stilles alle enheder i fagområdet 2024 lige. Og Social- og Sundhedsudvalget præsenterede til udvalgsmødet i april måned fra allerede i gangværende initiativer samt forslag til nye tiltag for at nedbringe den forbrug. Så bare lige lidt om en effekt på det her, det er, at nu når vi har valgt at have de her overførselsadgange, så handler det også om, at uden overførselsreglen, så ville det være risiko for såkaldt benzinafbrænding, som man kalder det med populære ord, med henblik på at bruge hele budgettet inden årets udgang. Ligesom det ville være risiko for overforbrug, så frem til budgetunderskuddet ikke overføres. Indstillingen her, det er, at administrationen indstiller til Kommunalvalg og Byråd, at de opgjorde driftsoverførsel på de udvalgsområder med i alt 159 millioner overført til 2024. Det er behandlet i Kommunalvalg den 9. i 4. og her anbefaler Kommunalvalg og Byråd til den godkendte, og det skal jeg spørge om byrådet også kan. Der er ingen på tallisten, så det tager til udtryk for, at vi har godkendt den. Og med det så springer vi videre til punkt 6, som handler om anlægsoverførsler til 2024. Og der er jo her også udarbejdet en oversigt vedrørende anlægsoverførsler. De her overførsler, de er også blevet behandlet i de respektive udvalg i løbet af marts måned. Også her, der ligger det i bilagene, for dem, der har lyst til at dykke mere ned i det, der ligger der en mere udførlig, bilag, som fortæller om, hvordan det her det er præcis ude på de enkelte projekter. Anlægsprojekterne, de løber ofte over flere regnskabsår. Og dermed er det nødvendigt at overføre uforbrugte midler vedrørende i gangværende anlægsprojekter. Og derudover er der afsatte rådighedsbeløb og puljer under flere udvalgene, hvor anlægsarbejdet endnu ikke er igangsat. Så her kan vi sige, at for økonomiudvalgsområdet, der skal der overføres 40 millioner til 2024. Social- og sundhedsområdet 6 millioner. Teknik- og miljøudvalget 82 millioner. Børn- og familieudvalget 47 millioner. Kultur- og fritidsudvalget 12 millioner. Erhvervs-, klima- og arbejdskraftudvalget 1,9 millioner.
Så er der skattefinansieret i alt, det er 191.968.000, og brugerfinansieret i alt, det er det 697.000. Så er der grundkapital indskud, det er det indskud, vi giver, når der er boligselskaber, der ønsker at give et almennyttigt boligbyggeri. Der kører vi foran os 31 millioner, men der har vi afsat midler til kommende projekter. Og det giver i alt, inklusive det, så giver det 224.525.000. De skattefinansierede anlægsudgifter fra 2023 er, som nævnt, 192 millioner, og overførelsen er steget med 5,9 millioner kroner i det forgangne år. Der er tidligere år, kan vi alle sammen huske, der er blevet overført 68,7 millioner kroner vedrørende højhastighedsinternet på Mevevalget, samt en tilhørende låneoptagelse. De afsatte budgetmidler og tilhørende lånefinansiering til højhastighedsinternet bliver ikke overført fra 2023-2024, da det oprindelige projekt ikke længere er relevant. De af kommunens adresse, der mangler god internet, er over de senere år i høj grad blevet dækket af den nationale bredbåndspulje i samarbejde med den kommunale pulje, som er oprettet i tilknytning hertil. Der er gennemført en målrettet indsats, som fortsættes, hvor målet er at få de sidste adresser med, som er den oprindelige målgruppe af adresser fra 2015. Vi kan sige, med den der bredbåndspulje, der er blevet afsat af Folketinget igennem en årrække, det har vi virkelig forstået at få hænderne godt ned i den kasse og lykkes, som sagt, med at få rigtig mange adresseforsyninger med bredbåndsbånd. Så det har været en stor succes. Og det har den, fordi det har været et rigtig godt samarbejde mellem de forskellige borgere, borgerforeninger derude, og så kommunens medarbejdere om at få de her ansøgninger strikket sammen på en måde, som også gør, at de i sidste ende har nyt fremme. Den primære stigning i overførsel ligger hos teknik- og miljøudvalget, ligesom det ikke er disponeret budget vedrørende grundkapital indskud er stigende. Det overførte budget på børn- og familieudvalget er lavet end sidste år. Generelt vedrører overførsel og forskydninger i afvikling af projekter og eller for optimistisk budgetlægning. En del af projekterne, dog ikke alle, forventes gennemført i 24, og det skal bemærkes også her, at overførselbeløbene er en del af kassebåndet. Jeg vil godt lige nævne her lige de største sager, som indgår i det her. På et miljøvalgsområde, der er en demonstrationsbygning i Skjern med 13,8 millioner. Teknik- og miljøudvalget, den nye cykelstik, Ventalaje og Nymedegær, 6,9 millioner. Parkeringsplads, Nyhavn, Søndervik, inklusive stigadgang på 7,8 millioner. Og en udviklingsplan i Sande med 15,3 millioner. Børn- og familieudvalget, der handler det om anlægsbolig til oprettelse af vågstueafdelingen på 7 millioner, og så handler det om børnehave og solstrål i Hvidebæk på 9,8 millioner. For kultur- og fritidsudvalgets del, så er det eftersyn og renovering af Ringkøbing svømmehal. Jeg kan sige, at man er godt i gang med at bruge de 8 millioner, som der er afsat der. Nettooverførslen til 2024 udgør 224,5 millioner, og nettooverførslen omfatter ud over ovennævnt også genbrugs- og renovationsområdet, det brugerfinansierede samt grundkapitalindskud. Går vi ned til indstillingen her, så indstiller administrationen til kommunalvalget og byrådet, at genbevilget i alt 224,5 millioner til færdiggørelse af de omhandlede anlægsprojekter i 24, jævnfør bilag. Derudover, at der omflyttes rådighedsbeløb og bevillinger mellem projekter under teknik- og miljøudvalget. I det, at et mindre forbrug på 0,8 millioner kroner vedrørende cykelstiprojekt i samarbejde med Varde Kommune overfører til fjorden rundt fase 3, og mindre forbrug på 1,253 millioner kroner vedrørende afvandingsprojekt ved Kirken i Hvide Sande overføres til anlægspuljen for projekter i Sønderjylland. Teknik- og miljøudvalget har på sidste møde den 19. marts 2024 behandlet overstående omflytning og anbefaler administrationsindstillingen godkendt. Det vil behandle det økonomiudvalget den 9.4. og her følger vi, der følger vi administrationsindstillingen godkendt. Og godkendt det. Og der er ingen, der har tænkt sig på her, så det tager jeg til ud for, at vi også kan godkende den sag. Og med det, så skal jeg lige have...